Hvad er der nyt fra vandkanten? Jamen har nyt. Fjordjollen er en dansk båd, udviklet af Yamaha-forhandlere, få udvalgte Yamaha-forhandlere med produktion i Polen. På den måde, der får du rigtig meget båd for pengene. Som I kan se, så er der søgelænder, selvfølgelig overgafler, der puller det for og bag. Og en anden smart detalje, der er, kommer jeg lige lidt tættere på, og man driver det. Helt herude foran er en stor ankerbrønd, klar til anker og tovværk. Og under mig, der er også en stor kisbæk. Og den båd her bruges typisk til fiskeri, hvor man står hen og hiver garn ind. Og prøv lige at lægge mærke til, hvor sidestabil den er. Den kan altså noget, den her. Ude i siden af skroget, der er nogle steps sammen med det klinkbyggede skrog, og det gør, at den er stabil. Den her kan man fjerne, så man har en endnu bedre gennemgang i båden. Starter vi inde på motoren, så er der en friktionsstyring. Ønsker man, at der skal være løs styring eller stram styring, så kan man justere det her. Så har vi en omdrejningstæller og en timetæller. En basic version, men den indikerer ganske udmærket, hvor mange timer motoren har kørt. Hvis vi går længere herom, så har vi en trollingfunktion. Det gør, at hvis du er ude og sejler langsomt og justerer farten mellem 1 og 2,5 knop afhængig af bådtypen, så kan du trykke 50 omdrejninger op og ned her. Sætter rigtig nemt og lige for fast til gearhåndtag, om vi skal frem eller bak. Og med den løsning her, er du aldrig i tvivl om, hvad gear du er. Uanset hvilken kurs du har, eller hvad du vil hen af fisk, og drømmer om det, så er vi hos Yamaha, vi er klar. God tur.